Skov, kom nu. Munk. Slå. Du skal danse. Mig skal slå. Ej, du kan. Så jeg skal ellers tage de 10 minuspoint. Magnus til dig. Ja. Det var mig først. Det var mig først Skov. Du har så spiller gætter det. For i begge 2 fingerbredder. Fløj nu lige. Er der ikke? Ja. Munk, det var ikke dig. Er det nu, vi skal have drenge? Det er jo hårdt. Jeg ved godt, hvad der er for en. Brug den, Anna. Sådan der. Så må vi drikke 2 her. Yes, det. Altså, det er optaget. Hvornår skal jeg med der? Fordi jeg er i Brømmeland her. Hvad skulle jeg? Du skal onanere. Jeg skal ned der. Hvad skal jeg? Drik 3 fingerbredt og øl og syng. Med høj stemme. Kong Christian stod ved højen mast. Det skal du gøre. Du kan godt sidde ned og synge. Husk jeg tage røv. Jeg kan ikke den sang. Du dommer at synge. Det kan du da. Så får du minus 10 point for det. Jeg synger bare. Du skal synge med høj stemme. Kong Christian stod ved højen mast. Og stå sådan her. Hallo, er det Munk, der har kastet igen? Nej, det er Max lige om lidt. Munk, han skal lige gøre det her. Kom nu. Hvad skal jeg drikke først? Så Drik 3 slurke. 3 fingerbredt.